skal man overhovedet lave en crowdfunding-video? Nej, det behøver du faktisk ikke, men det er helt klart en anbefaling. Crowdfunding-videoen kan du bruge til, at folk lærer dig bedre at kende, får en fornemmelse af, hvem du er, og du kan også bruge den bagefter selv i din markedsføring. Derudover så er de projekter, der har en crowdfunding-video, meget mere succesfulde end dem, der ikke har en crowdfunding-video. 6 gode råd til din video. Læg en plan. Beslut dig for, om det skal være en sjov video, en informativ video. Beslut dig for, hvor langt den skal være. Kig eventuelt på, hvad andre har gjort, så du får noget inspiration. Lav en lille drejebog for dig selv. Du behøver ikke at skrive et helt manuskript, men det er en god idé lige at tænke over, hvad du faktisk vil sige, inden du går i gang. Find noget udstyr og et godt sted at filme. Du skal ikke ud og bruge en masse penge på dyr udstyr. Det er fint at filme med en god telefon. Men det kan være rigtig fint at tænke over, om du skal have en lille mikrofon. De koster ikke ret meget, men dårlig lyd kan være rigtig generende. Tænk over, hvor du optager. Find et sted uden for mange lydforstyrrelser. Og et sted udenfor er bedre end indenfor, fordi du bruger det naturlige lys. Så skal du optage. Man kan optage på mange forskellige måder. Der er ikke én måde at filme på, men jeg kan foreslå dig at lave et hovedinterview og nogle dækbilleder. Fordi så ved du, at du får sagt alt, hvad du skal sige i dit hovedinterview først. Så du kan sætte dig ned på en rolig location eller stå op, fortæl alt det, du gerne vil sige i din video, og så kan du bagefter filme dækbilleder. Altså filme billeder uden lyd, som du kan klippe ind i dit interview. Hjælpemidler. Der findes rigtig mange gratis hjælpemidler, du kan tage i brug, når du skal lave din video. YouTube for eksempel er fyldt med tutorials, du kan bruge. Der er også mulighed for at lave undertekster på din video helt gratis. Der er også gratis musik på YouTube, du kan bruge. Derudover er der forskellige hjælpemidler til at klippe din video. Du kan bruge iMovie, som er Apples eget klipperedskab, som er meget pædagogisk. Du kan også bruge CapCut, som er en app, du kan downloade, både til din telefon eller til din computer. Der er mange andre. Du kan google dig frem til det meste. Bed om hjælp. Det er mit sidste råd, men måske det vigtigste. Det er ikke svært at lave en video, men det kan godt være uoverskueligt at gøre det selv. Så få nogle venner hen og brainstorm over, hvordan du kan lave en god video. Det kan også være, at du kender nogen, der kan låne dig en lille mikrofon, eller der har et fedt sted, du kan filme. Så bed om hjælp, og så altså bare gør det. Det er virkelig, det behøver ikke at være en kæmpe ting. Du kan gøre det meget simpelt, og så er det stadigvæk bedre end ikke at have en video.